kæmpe nyheden Ørnen. Mere end 60 sjove og fantastiske forlystelser, Danmarks største vandland, fede koncerter, Cirkus Charlie og meget, meget mere. Og med et sæsonkort kan du komme igen og igen og igen. Kom og se. Nu går den vilde skattejagt i Djurs sommerland. Skatteøen er den eneste watercoaster i Danmark og den største i hele Europa. Skatteøen, høj årets nyhed og en af verdens allerbedste rutsjebaner, Piraten. Hurtigere! Fuld fart på lejen i Djurs sommerland. Prøv Piraten, en af verdens allerbedste rutsjebaner. Og Skatteø, Europas største watercoaster, giver sushi i maven og ender i kæmpe vandplads. Vores nyhed for hele familien er solguden. Men pas på, de magiske guder skyder med vand. Vi ses i Djurs sommerland. Den skulle være her. Oh. Vær med i jagten på juvelen. Oh. Juvelen i Djurs sommerland er årets nyhed. Europas eneste dobbeltovnscoaster. Og Danmarks længste rutsjebane. Vi ses i Skandinaviens største sommerland. Jagten på juvelen fortsætter i Djurs sommerland. Bliv skudt afsted med 85 km i timen i juvelen. Danmarks længste rutsjebane. Og prøv årets nyhed. Drageskibet i det nye vikingeland. Vi ses i Skandinaviens største sommerland. Og kom og se. Glæd jer til Bundegårdsland. Årets kæmpe nyhed i Djurs sommerland. Kom og oplev 10 splinter nye forlystelser og få masser af sjov for hele familien. Vi ses i Nordens største sommerland. Djurs sommerland. Og prøv årets nyhed, søulken. Det bliver det vildeste sørøvertogt. Vi ses i Nordens største sommerland. Djurs sommerland er årets største nyhed. Europas hurtigste og længste family suspended coaster. 30 meter høj, 85 km i timen og 825 meter lang. Vi ses i Nordens største sommerland. Tag i Djurs sommerland og prøv over 60 sjove forlystelser for hele familien. Glæd jer til det store bondegårdsland og årets nyhed, grisebasserne. Det er sjovere for alle i Nordens største sommerland. Årets største nyhed i Djurs sommerland. Kom helt tæt på 25 vilde dinosaurer og glæd jer til 3 super sjove nye forlystelser i Dinosaurland. Det er sjovere for alle i Nordens største sommerland. Oplev
Opleve Spinosaurus i Djurs Sommerland. Årets største nyhed og Danmarks eneste discocoaster. Glæd jer til det vildeste dinosaurland og hele tre kæmpe nyheder. Det er sjovere for alle i Nordens største sommerland.